Jeg hedder Danny, og jeg læser på Aalborg Universitet inden for vej og trafik på kandidaten, og har en bachelor inden for byggeri og anlæg. Jeg kom fra Sjælland af, og jeg havde en HTX-baggrund fra Roskilde. Jeg havde muligheden for at komme ind på DTU, men jeg tænkte, det ville være lidt det samme, som jeg havde oplevet allerede på HTX, og jeg ville få nogenlunde samme omgangskreds. Jeg kunne godt tænke mig at prøve noget helt nyt, så derfor flyttede jeg til Aalborg, selvom jeg aldrig havde været her før. Ikke kendt noget til det, men det har været en super god oplevelse. Og så er jeg helt vild med den måde gruppearbejde. Så det er noget, man går meget op i, og det synes jeg passer rigtig godt til mig. Jeg startede med selv at cykle. Det gjorde jeg et år, inden jeg startede med at cykle for alvor. Så startede jeg med at komme ind i en cykelklub i Hedehusene Fløn, over på Sjælland. Og der tog det bare fat. Og så senere har det så udviklet sig med, at så blev jeg bare træner op i Aalborg. Det tror jeg faktisk var ret naturligt. Jeg har altid været en, der så sådan lidt ansvar. Man kan godt drage paralleller mellem samarbejde i et felt og så samarbejde i en gruppe, fordi når man sidder og kører viftekørsel for eksempel, der er det vigtigt, at man tager vinden for hinanden og ligesom hjælper hinanden. På den måde kommer du hurtigere frem, og det samme gælder du også med gruppearbejde. Så den stærkeste tager gerne lige lidt ekstra i forhold til ligesom for at få alle med. Og samtidig er det også dem, der måske ikke ligger så langt fremme, de stiller typisk en masse spørgsmål, og så bliver man nødt til ligesom at kunne argumentere for, hvorfor man gør, som man gør. På den måde lærer man også en masse, fordi hvis du kan forklare en anden det, så ligesom, du er ligesom opnået en større læring selv. Uddannelsen giver jo en masse gode kvalifikationer til, at du faktisk kan vælge lidt alt, hvad du vil inden for planlægning. Du kan vælge at blive specialist inden for trafiksikkerhed, overordnet planlægning af vejnet. Du kan også vælge at projektere veje. Du kan også sidde inde i vejforvaltningen. Du ender sandsynligvis i en kommune, eller vejdirektoratet, eller inden for en rådgivende ingeniørvirksomhed.